Jeg ved godt, at jeg sagde i min sidste video, at der altså ikke ville komme en video ud, før jeg havde ramt 100 rebirths. Men jeg er altså alligevel nødt til at lave en video inden det. Fordi der er nemlig netop i dag kommet en opdatering ud. Altså i dag, når jeg optager den her video. Der kommer selvfølgelig ud dagen efter. Men der er altså kommet en opdatering ud i dag ind i Sonic Speed Simulator. Og ind i Sonic Speed Simulator er der så kommet et helt nyt pet. Så, eller ikke pet. Jo, der er også kommet et nyt pet. Der til gengæld også kommer en ny skin. Og det nye skin har jeg altså grindet mig frem til på den her ene dag. Det er virkelig vildt, så jeg glæder mig virkelig meget til at claim det, så jeg kan vise jer det ude. Men inden vi selvfølgelig lige starter videoen, skal jeg lige sige en ting. For hvis vi rammer 10.000 abonnenter inden den her måned om her på kanalen, så er det altså sådan, at jeg giver 10.000 Robux ud. Det eneste, I skal gøre, det er faktisk bare gå ned og trykke abonner. Og så skal I join min Roblox-gruppe, som der altså er link til ned i beskrivelsen. Det går mega, mega fedt, hvis I gør at join den i hvert fald. Vi er allerede næsten 1.500 members. Det er sindssygt mange mennesker. Altså 1.500 mennesker. Men som I kan se, har jeg opnået en del. Altså jeg har for det første 10 ting, vi kan redeem i den her video. Jeg mangler kun omkring 60 af de der point for at unlock det nye skin. Og jeg kan rebirth. Jeg kan gøre det hele. Jeg glæder mig virkelig meget, fordi det er rebirth 90. Det betyder altså, at jeg kan komme ret højt op fremover. Og jeg tænker, vi skal starte fra en ende af. Hvor vil vi starte? Jeg tænker, vi starter med rebirth. Vi starter med rebirth, fordi så giver det god mening, at vi claimer alle de her ting heroppe nu her. Så vi claimer alle de her. Skynd os at claim dem. Okay. Og der er forresten kommet en ny claim-menu. I kan se, før der var det sådan helt mørkt, når der var, man skulle claim. Det er der overhovedet ikke mere. Altså, nu kommer man ind i sådan en gennemsigtig menu, hvor jeg stadig kan se baggrunden. Det er faktisk ret cool. Jeg kan godt lide det. Åh, hvad får vi? Hvad får vi? Det er så spændende. Jeg elsker at claim sådan her. Triple experience, okay. Kan vi lige få noget magnet oveni? Det kunne faktisk være virkelig OP. XP, det er fint. Oh, what? Okay, jeg steg der vist nok lige nogle levels. Det tror jeg da nok lige har gjort. Åh, der var flere levels. Hold op. Okay, hvad level er vi nu? Er vi level 200? Oh, der var flere levels. What? Det går sygt hurtigt jo. Og hvad er det her? Okay, ringen. Ringen kan man ikke klage over. Altså, ringen kan man altid bruge, men det er måske ikke lige, hvad jeg allerhelst skal bruge lige nu. Altså, hvad kan jeg sige? Jeg har næsten 70 millioner ringe, eller hvad er jeg oppe på? Det er ret vildt. 10 millioner. Ikke 10 millioner. 10 minutters magnet. Det er virkelig godt. Og hvad er det næste? Oh, triple rings. Jeg har søgt alle power-ups lige nu, har jeg ikke? Vent lidt. Jeg er nødt til at udnytte det her. Prøv lige at se, hvor meget jeg får. Okay. Vent lidt. Jeg kan komme sygt hurtigt op. Jeg har alt boost. Det er alle boosters, man overhovedet kan få i spillet. Okay, det kan måske godt betale sig ikke at claim dem alle sammen sådan en af gangen fremover. Se lige, hvor hurtigt jeg kommer i level. Hvad sker der? Okay, det går virkelig stærkt. Det her, det tror jeg er den mest OP metode til at komme i levels faktisk fremover. Det tror jeg, jeg skal udnytte. Kan vi lige hoppe videre til et andet level? Jeg vil gerne lige hurtigt have testet det her. Vi bliver nødt til lige hurtigt at komme op i hvert fald et rebirth. Det kan vi nemt gøre med det her. Og jeg ved godt, at I alle sammen bare gerne vil se det nye skin. Og I vil alle sammen gerne bare se alle de der andre ting. Men altså, vi er lige nødt til at teste et nyt level. For hvis jeg kan komme sygt hurtigt op i rebirth, I kan se, der er en, der hedder Vingummi i den her bane. Og Vingummi er altså også dansker, og Vingummi han er i rebirth 113. Det er sindssygt. For at ved hvad det betyder, enten så har Vingummi købt rebirth, altså double rebirth, meget sent. Eller også så har Vingummi slet ikke double rebirth. Og hvis Vingummi ikke har double rebirth, så har det der taget utrolig lang tid. Jeg indrømmer da gerne, at jeg aldrig havde været så højt her, hvis jeg ikke havde haft double rebirth. Det havde jeg da godt nok ikke. Oh, vent! Oh, jeg glemte lige, hvad jeg havde magnet, og nu der spawner de der. Det betyder faktisk, at vi får nok nu. Gør vi ikke det? Jeg mangler sindssygt lidt. Der, vi claimer bare lige alle dem her. Der får vi med magneten. There we go. Vi har nok krystaller til at få skinnet. Okay. Jeg har faktisk fået skinnet nu. Åh, hvor cool. Okay, man skal vise et Eggman. Okay, det gør vi lige om lidt. New character unlocked. Amy. Jeg har fået Amy. Okay. Det er sindssygt jo. Jeg glæder mig så meget til at tjekke det her ud. Okay, vi skal lige nå at udnytte vores magnet og alt det der. Så det gør vi lige hurtigt. Jeg tænker, at vi klipper en lille smule i det. Men med det, der sker noget virkelig vildt, det kan der jo selvfølgelig godt nok ske. Okay, altså lige hoppe op til den øverste verden. Det er godt nok begyndt at tage lang tid at load verdenerne ind. Men altså, den øverste verden, jeg lige kom op til. Og jeg tænker, det her, hvor det er bedst at skaffe ting egentlig. Fordi der er sindssygt meget. Og det er også heroppe, jeg har skaffet mange af de der gems der. For der spawner sindssygt mange af dem. Så hvis I derude skal have det nye skin, gå op i den øverste verden, hvis I kan. Virkelig, det er den nemmeste metode til at komme op. Den her rute, som jeg altså også viste på sidste video, den er bare OP. Prøv lige at se. Man skater bare, og man får sindssygt mange ting af det. Altså, og det er forresten en FK-rute. Fordi man behøver ikke bevæge sig som sådan. Du kan bare køre rundt. Og se her, når man hertil springer over, og jeg hopper ikke engang. Altså, jeg klikkede ikke der. Den hopper bare over. Virkelig, virkelig OP-metode. Og det er næsten en FK-metode. Man kan ikke køre ind i runder, men altså, man kan køre en del. Så hvis du nu bare skal gå fra computeren hurtigt, så bare sæt den til at køre ring. Så får du en masse fra det. Og så er der selvfølgelig den store rute her, men den er jo ikke permanent. Men den er rigtig, rigtig god. Altså, jo, den er permanent, men den kører ikke i ring. Så det er ikke lige så OP. Men den er stadig god nok. Altså, man får en masse ud af det. Det indrømmer jeg da gerne.
Nå ja, forresten folkens, det merchandise, I kan købe ind på min gruppe til jer nye på kanalen. Jeg der allerede har været her i forvejen i lang tid. I ved nok godt det her, men det er så Sonic merchandise. Så hvis I derude godt kan lide Sonic Speed Simulator, eller ser den her video, så hvilket... Altså, I ser dog højst sandsynligt ikke den her video, hvis I ikke kender Sonic Speed Simulator, eller højst sandsynligt i hvert fald ikke kan lide spillet. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald... Det er Sonic Speed Simulator merchandise, jeg har inde i Roblox. Så I kan tjekke det ud inde på min gruppe. Og det koster altså 50 Robux, hvis du skal have den her fulde trøje. Og hvis du bare skal have den i t-shirt, så koster den kun 25. Så det er rimelig billigt. Okay, det er altså udløbet nu. Nu er alle de der ting udløbet, jeg kom op på 1900 levels. Det er virkelig godt. Altså for sådan en 10 minutters ting, eller hvad det var. Det varede. Altså det gav mig rimelig gode penge og levels og alt muligt andet. Så det tror jeg altså bare, man skal gøre fremover, det der med bare at vente til, at man har dem alle sammen fri. Og så bare virkelig claim dem alle sammen. Men der er ingen grund til at trække spændingen længere. Jeg tænker, at jeg åbner event først. Vi skal lige se det her. Well done. I'm freeing them all. You're going to pay for this. You may have won this time, but next time you won't be so lucky. Det betyder altså, du kommer til at betale for det her. Du har måske vundet den her gang, men næste gang vil du ikke være så heldig. Okay, det var lidt en trussel. Fra Eggman her. Ja. Det er så ikke så heldigt, men altså. Det er fint nok. Vi vinder bare næste gang over igen. Det gør vi da. Okay, vi har fået den. Den er her. Amy. Ja tak. Lad os se Amy. Og hvad? Men Amy er faktisk sej. Prøv at se det her. Åh, vent, hvordan løber hun? Okay, hun løber sådan ligesom Sonic. Det er rigtig sejt det her. Og hvad? Okay. Amy. Okay, Amy må næsten være et af mine nye yndlingsskins. Prøv at se en fed detalje. Men det... Prøv at se skørtet, eller hvad hedder det, nederdelen, eller hvad end det nu er. Prøv at se, når hun bevæger sig så normalt. Der, det blafrer i vinden. Det er virkelig sejt lavet. Det må altså 100% være min yndlingskarakter, den her. Der er alle mulige detaljer på den. Men det her var selvfølgelig ikke alt, vi skulle nå i den her video. Vi har mere, vi skal nå. Vi har nemlig meget mere, vi skal nå. For det første, vi har fået nogle pets. Okay, jeg var lige ved at løbe ud af kanten der. Det er fint nok. Jeg har fået nogle pets. Jeg har fået det her pet, som er Dragon Fruit Chow. Så jeg har fået Strawberry Chow, og jeg har fået Lychee Chow. Og altså, jeg tror, jeg gemmer dem, fordi de virker til at være rimelig rare, tror jeg. Men I må gerne lige skrive i kommentarfeltet, om der overhovedet nogen af dem, der sådan virkelig er gode. Eller om jeg bare burde smide dem alle sammen væk. Det kan godt være, at de bare er mega, mega ringe, og man bare burde smide dem alle sammen væk, fordi de er mega dårlige. Jeg ved det virkelig ikke. Okay, folkens, jeg er så gået ud på den her lange bane her. Og det er så fordi, at jeg er ved at have nok levels til faktisk at rebirth igen. Og det betyder, at jeg kommer op på 92 rebirths. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Er vi ikke ved at være i nærheden? Jeg tror, vi er meget, meget tæt på. Jeg kan ikke huske, om det er 2250, eller om det var 2200. Jeg tror, det er 22... Nej, 2300. Jeg tror, vi skal have 50 mere næsten. Ja, det skal vi. Ja, okay. Men til gengæld efter det, så er det også nok. Og vi er der snart, kom så vi mangler 25. Kan vi lige få det fra den her? Please. Jeg håber. Der. Det gav en smule. Der er en masse her. Det gav også lidt. No, okay, jeg tror ikke, der er mere hent. Der er... Jo, men det er der. Der er noget, der spurgte ind. Der er en smule. Ja tak. Okay, vi får nok nu. Det er helt sikkert. Vi skal bare køre videre her på banen. Og så burde vi få nok. Ja, vi kan også bare lige hugge det her ud. Lad os bare tage alt det her. Og er vi klar? Sidste level. There we go. Max level. Lad os rebirth. Og lad os så tjekke det helt nye ud. Fordi nede i Green Hill, der er der altså kommet det ud, som altså er nogle helt nye pets. Og I må gerne skrive i kommentarfeltet, om de her pets overhovedet er gode, eller om det er sådan værre end hvad jeg har i forvejen. For jeg har nogle rimelig gode pets. Jeg har et pet herinde. I kan lige se her. Det her pet har jeg brugt 3.000 Robux på at få næsten. Det var ret vildt. Så er der det her pet. De har kostet 1 million rings. Det her koster 1 million rings. 1 million rings. Og 1 million rings. Og det er dem jeg egentlig bruger lige nu. Men der er så kommet det her pet ud. Der er lige herover. Prøv at se her. Der ikke. Der er det her nye pet. 1 million ringe. Og det er sådan en Tia-tjau. Den er ret cool. Der er også Lemon-tjau. Og den havde lidt overvejet at købe. Prøv at se, den giver virkelig, virkelig godt, ikke? Men helt ærligt, jeg kan jo ikke bruge så mange Robux. Man kan få sådan et tilbud, hvor du får 5 af dem, ikke? Men det koster stadig 1700, altså 1749 Robux. Det er alt for meget. Det har jeg slet ikke mere. Så vi bruger altså pengene på det her. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Jeg tror, vi kan gøre sådan her. Og så burde vi kunne lægge det hele sammen til en. Så her. Evolve. Ja, tak. Og teknisk set, så burde det jo kunne... Begynder ham op med det her, måske. Altså, måske vi bare burde få nogle flere med det samme. Fordi jeg har på fornemmelsen, at de bliver rimelig rare. Og vi har købt den sidste omgang. Sådan der. Nice. Okay, så nu har vi faktisk 3 evolved. Og det må være fint. Så hvis I skriver i kommentarfeltet, om den overhovedet er god. Eller om den er mega, mega dårlig. Det vil jeg virkelig, virkelig gerne vide. Det har jeg faktisk brug for at vide.
Så gør de det endelig. Nå ja, vi har også ramt 2 millioner steps. Det er sindssygt meget faktisk. Overvej 2 millioner steps. Det er 2 millioner skridt, der er blevet taget på mappet af min karakter alene. Det er jo sindssygt. Okay, most steps. Lad os lige se. Hvad skal man op på af steps for at komme op på leaderboard? Okay, 17 millioner. Det kommer jeg aldrig op på. Hvad er derovre? Det er rebirths. Der er faktisk en på 1300 rebirths. Hvordan? Og hvad er det her nede? Nederste? 226. Hvordan skal jeg komme op på 226 rebirths? Jeg er ikke engang på 100 endnu. Det er sindssygt meget. Okay, jeg tænker lige, at vi prøver et race som det sidste i den her video. Oh god, det bliver spændende. Der er nogle ret gode med. Boom. Vi skal afsted. Vi skal bare hurtigt afsted. Klarede vi det ligesom første? Det tror jeg faktisk, vi gjorde. På trods af, at jeg kun er på 500, og førstepladsen er altså på 1900. Men førstepladsen var slet ikke mere i racet. Så det er jo perfekt. Okay. Ja, jeg klarede det. Førsteplads. Let's go. Men hvis du nåede at se den her video, så gå ned og smid et kæmpe like. Og subscribe nu endelig til kanalen, hvis du godt kunne tænke, at jeg giver et par 10.000 Robux. Jeg er sikker på, at jeg godt kunne tænke, at de Robux. Man kan købe alt for 10.000 nærmest. Og så skal jeg altså huske, at jeg også har en Discord-server, som I kan joine nede i beskrivelsen også, hvis I har lyst til det. Jeg har også en Robux-gruppe, den kan I også join. Jeg har også merchandise i virkeligheden, det kan I også købe. Der er sindssygt mange ting, I kan gøre nede i beskrivelsen. Så tjek det endelig ud. Smid en kommentar på videoen, like videoen. Og ellers, så er der ikke så meget andet at sige, end vi ses på næste video alle sammen. Hej!